Så er der candy party. Der er en alkohol. Ja. Thank you. Og der var slik i lange baner. Jeg har da selvfølgelig betalt hjemmefra jo. Så sidste gang vi havde Molly med, der fyldte hun en hel kuffert, bare rygsæk bare med slik. Det er jo helt vildt. Folk de hamster også bare. Og bakke kartoffel. De er så gode. Og en hængende is.